Velkommen til. Det en apparat, som tager afsæt i Gamle Kongevej, hvor jeg tog et billede forleden morgen formiddag, og der var et særligt lys. Jeg laver en omskrivning, jeg laver en fortolkning af det billede, jeg tog. Man kan sige, jeg gør det til mit eget udtryk. Og jeg kombinerer både det at bruge nogle lyse akvarelfarver på at ramme noget af stemningen i farverne. Og derudover så bruger jeg så også tus som en slags modvægt til det lyse og det sarte. Det er også en måde at skabe struktur eller en slags skelet. Og man kan sige også, man kan sige, der er sådan meget kontrast i det der tus, og ja. Ja. Og det her, det er jo så det færdige resultat. Jeg håber, du har følt dig inspireret. Tak herfra. På min hjemmeside uffebosen.dk kan du finde både flere malerier og akvarelkurser og malekurser og den slags. Tak herfra.